Skal vi ikke? Ja. Så er vi i gang. Ja. Lad os gå udenfor. Så er vi på stueplanen i den gamle mølle, hvor vi har traktene til aftapning. Ja. Der med den gamle bespænding til sækkene. Op med Ja, ja, simpelthen. Og kunne svare den til. Der står han. Ja, Det har vi jo den gamle sæk. Yes. Johannes Lund. En original. Ja, dejligt. Ja, helt sikkert. Nu har vi talt der med røret. Ja. Så ser hvor man kunne have fundet koppeelevatoren. Ja. Inden du har kopperne. Havregryn. Ja. Ja. Gryn i hvert fald. Gryn, ja. Mel, Ja. måske. Ja. Var noget med, at man kunne ligesom kigge og tage en prøve ud. Ja. Jeg synes, der var sådan noget sjæl. Ja. Man kunne åbne. Kunne åbne lidt, ikke også? Ja. Jeg kan huske det her med, at man tog noget ud og prøvede, Ja. om det var færdigt. Ja, nemlig. Hvordan med tilslutningen af alt det her? Og løverne i bånd og ting og sådan noget. Ja, den er jo blevet el. Ja, Trukket med el på et tidspunkt. ja. Så jeg ved, om vi lige skal kort. Jo. Ja. Kan vi det? Kan du slutte lidt? Ja. Jeg skal lige kigge lidt rundt. Ja. Ja. Lige det. Hvad laver vi dernede? Jamen altså. Der har du jo fodret, men jeg tror, du har tippet. Ja. Korn ned. Ja. Ja. Det tror jeg godt. Den der. Ja. Og så har du simpelthen kunne justere på mængden her. Hvis vi spjældet ned, du har kunne løfte den her, hvor det så har kunne trække ned Ja. til. Og hvad var det dernede? Altså, du trak ned, og så kom det op der. Ja, og så Sådan, har nu forstår ja, jeg. elevatoren taget det med, ikke også? Ja. Og ført det op Ja. til næste loft. Op på kværnloftet. Ja. Og vi fik, jeg tror faktisk, det her det er det gamle fundament til generatoren. Der Ja. står her, da den kunne lave strøm, blev brugt til på et tidspunkt som forsyning. Det var det, den Ja. gjorde i Skjern. Var det efter 1. verdenskrig-agtigt? Ja, den har kunne. Og så ellers herom bagved har vi så den store elmotor, der kunne trække, der går op og med videre træk op til kværnloftet, når der ikke var vind. Så er det simpelthen fået lagt el ind, så med det her bæltetræk her. Ja. Og det larmede, når det kørte. Ja, og ikke ufarligt. Nej, Nej, ikke ufarligt. det er en vældig afskærmning, Ja. ikke også? Ja. Ja. Så Men imponerende var det jo med de der hjul og Ja. så båndene, der blev flyttet alt efter, hvad der var gang i ovenpå, ikke ja, også? hvad der skulle i Ja. indgreb, ikke også? Ved du hvad? Nu kan jeg sådan huske, Birgitte, hun snakker om en eller anden skuffe, man kunne hive ud, og man skulle se, hvordan Ja, melen havde det. Ja. Jeg tror, det er den her. Ja, ja. Så har du kunnet lukke ned, ikke også? Altså, Ja. så har du kunnet sådan. Ja. Men jeg tror, det kommer også til at give mening, når vi kommer op, at vi kommer kan se, ovenpå. at det er kværnene, der har, Ja. der har alt adgang herned til. Ja, det der går op til kværnen, altså. Ja, lige præcis. Skal vi... Hvis vi kigger op, så har vi faktisk lemmen. Lemmen har vi heroppe, hvor når man skulle have kornet op til kværnen, den bliver simpelthen trukket op hernede fra, og så op igennem gulvet. Dem er der 2 af, der er en herhen, vi kan se, rebet hænger her.
Prøv at gå hen. Ja. Ja, den hænger her, ikke? Og med jernkæden. Og det giver det mening, man ser, at den kommer ud igennem lågen. Kommer rundt om? Der. Ja, så rundt om sækken, og så trækker man den op. Hvad trak den? Det gjorde hjulet. Hvad hedder det? Heroppe Stjerne. Ja. Der rundt, der lagde man et hjul op imod. Og så tog den aksen med rundt, hvor der var rebsnod om. Men kan vi se. Ja, lige præcis. Okay. Så der har vi. Ja. Skal vi prøve at gå? Ja, jeg tror lige, vi skal den der sten, mens vi er her. Skal vi ikke? Jo, den er, det er ikke sikkert. Det er billigt. Ja, det er, der ligger der en møllesten. Der ligger en møllesten. Fra kværnen, ikke også? Jo. Og så billede man. Ja. Ja, vi har jo overfladen, når de ligger imod hinanden, så har det simpelthen, ved at de bliver lagt sammen stenene, jo har kunne male kornet. Ja. Og det kunne Det kunne de selv. Ja, Ja. farfar kunne selv bilde. Ja. Ja. Både Johannes og Erik. Ja. Og nogle af møllersvendene. Ja. Ja. Og det var besparende for dem. Ja. Lige præcis. Jeg har faktisk jeg er sikker på, at det er et krøjetandhjul, der ligger der. Er det det? Ja, det kan vi se, når de kommer op. Det er jeg sikker på. Og det er jo et stykke af krøjekransen, du har til at ligge der. Det er Der det. ligger rundt, ja. Og så den her, hatten ligger jo løst på dem ovenpå selve møllen. Så hatten er ikke fysisk fastgjort. Den her kørt her henover. Ja, når du skulle krøje, dreje rundt i forhold til vinden. Så Hvad der var mod ind. Ja, hvad der var rigtig vigtigt, at den gjorde, fordi når hatten lå løst på møllen, og hvis man så det, man kalder bagvind, at den fik vinden ind bag på vingerne, så kunne den faktisk tippe hatten af i uheldige tilfælde. Derfor var det så vigtigt, at krøjesystemet det kørte. Nemlig. Ja. Der havde vi historie om det. Ja, det har vi. Ja. Det er gået galt. Ja, det er. Ja. Det er faktisk det her, vi med, at det er, den står op på, hvis det er bunden af, hvad hedder den? Kværnen? Ja, kværnen, ja. Ja. Hvor du justerer noget, altså hvor stenen er placeret. Nå. Det er jeg ret sikker på, Ja. om jeg husker det. Ja. Ja, lad os prøve at... Vi går op. Ja, lad os prøve at gå op, ja. Ja. Og her kan vi så sige, at der kom nye trin. Ja. Der var med slidte, da vi var børn. De er ret friske. De var temmelig slidte, for at sige Det det. kan du se her. Den der. Ja. Så er vi... Så er vi jo på kværnloftet, søster. Det er vi. Ja, Det er vi. Her var det. Den kom op sækken. lige præcis. Og jeg tror, det var noget med den, de... Det er det også. Ja. Der vil vi få funktionen senere, når vi nu kommer op på stjerneloftet, med hvad det er, der sker, når vi gør sådan her. Men det var sådan, og så kommer sækken simpelthen. Den kom med en vis fart. Er vi enige om det? Ja, og Og så sagde det jo op igennem. Ja. Op igennem. Og lige snart sækken var fri, så var de ikke længere om, end så klappede de igen. Ja. Og så satte mølleren sækken på lågen. Ja. Han skulle ikke hive dem ud eller et eller andet. Nej, Det bare lige lige op. op og ned, så kunne man... Der var han. Ja, det her. Ja. Ja. Og her har vi håndtrækket nedefra, for når den kører det elektrisk. Og se, den går hen til den kværn der, kan du se. Ja. Så det er den, de har kunnet male med, når, når der ikke har været vind, så har den der kværn været. Så den kunne gå med remtræk og elmotor, ikke også? Det er lige den her. Den hænger der her. Den hænger her, den låse rundt om sækkens top, ikke også? Ja, kan den ikke? Jo, vi kan. Nej, jeg vil ikke sige det. Jo. Det kan man faktisk godt. Ja, man kan faktisk se op, hvordan den ruller ud. Ja. Det skulle du næsten. Ja. Og så rundt om sækken. Og så. Ja. Sådan der. Og så afgang.
Og den gik jo helt derned, men man kan se rebet, der rullede op der. Ja. Så kan det komme Den er helt derop. Ja, og den kan vi også tage, Den kan vi tage, når vi kommer op. Ja. Simpelthen. Så... Ja, se, der har vi jo... Ja, hvad kan den her? Ja, hvad kan den? Ja, det har været noget sigteværk. Ja. Det er ikke så skarp i mere. Nej. Men jeg tror også, det er noget sigteværk. Der er blevet... Også fordi der er den der, ligesom nedenunder, man kunne kigge ind, ikke også? Ja. Ja. Her har vi kranen til, når du skulle have en mølle, en sten løftet op. En møllesten. Ja. Simpelthen. Så du kunne tage den op. Den svinges om og tage ved den, når den skulle ud og hviles. Og den her, så kunne du vende den i beslaget. Altså her, fordi den havde Nå, fordi den var ind så. Ja, så kunne du simpelthen dreje den. Ja. Simpelt, men godt fundet på. Ja. Det har været en fin mølle. Der har vi stormbrædderne. Står de lige sat fra der? Det er de. Ja. Det er... De kan heller ikke være der nu julelyse derpå. Nej. Nej. Vi har jo simpelthen den ene dør her. Det vi snakker om, der var 2 døre. Ja. Den anden er gemt om bagved. Lige over for hinanden. Ja, simpelthen. Så når man skulle ud på svækstillingen og rundgangen. Vinden var altid mod vingerne. Ja, altid mod vingerne. Og de kører tæt på møllen. Ja. Ja. Så man kunne risikere, at vingerne ville passere, hvor nu døren var, og derfor var der placeret døren overfor, så man altid kunne komme på svækstilling, også da det var nødvendigt for ligesom at både starte og bremse møllen. Så endnu godt tænkt. Ja. Ja. Nogle gode løsninger. Ja. Skal vi... Her hældte man vel korn ned, eller hvad? Ja. Ja. Så kom den op der. Ja, op ad gulvet, og så klatrer de op, og så tipper de dem i, jo. Op ad trappen. Ja, og så tipper dem i, også. Ja. Lige præcis. Det er også sjovt at se alle spånerne herinde. Ja. Det er rigtigt. Beklædningen. Ja. Men det er larmet, når man kørte med møllen med motoren og det her, altså. Og randtrækket og... Ja. Det larmede forfærdeligt. Ja. Modsat når den kørte for vind. Ja. Lige præcis. Som den var skabt. Ja. Ja. Skal vi prøve at gå opad? Ja, så kommer vi til stjerneloftet. Eller vil du gerne ud også? Skal vi have rundgangen med? Ja, lidt. Lad os smutte ud og lad os gå en tur. Det er lidt godt med lidt frisk luft. Ja. Jeg kan også se, at der står adgang forbudt. Ja, så skal vi derud. Ja. Den kan være glat. Den kan nemlig være glat. Ja. Det hørte vi altid, når vi kom her. Pas på, den kan være glat. Ja. Nå, nu har vi kigget hen til vinden. Ja, vi har så. Skal vi lige bag os. Vi kan faktisk... Man kan næsten se, det er oppe. Ja. Ja. Og man kan jo sige, at det virker, for jeg står med ryggen i vinden, hvis man ser på vimplen derovre, at vi har vinden den her vej nu, og krøjeren arbejder deroppe, og vi har vingerne bag ved os, så det er perfekt. Selvkrøjeren har gjort sit arbejde. Så får vi altid har vind ind på vingerne. Det var også en af de rigtig gode ting ved den her mølle, at det var, at den var med selvkrøj. Det vil sige, at den selvfølgelig under opsyn kunne passe sig selv, så man skulle ikke være nervøs for, hvis det var velsmurt, som det selvfølgelig var, og var holdt i stand, så stod den altid rigtigt. Så man skulle ikke om at flytte vingerne eller binde den.
som på nogle møller, hvor man ikke har selvkrøj på. Så det er jo endnu en lækker detalje på Skjern Vindmølle. Her hænger det jo så. Ja. Det der system. Ja. Ja. Jeg går herhen, for så har jeg holdt det. Ja. Vi har den ene her, hvor vi løfter den ene kæde, der går til hatten. Den løsner bremsen. Så der løfter man simpelthen bremsebåndet, løsner det med den. Og så er der reelt ikke noget, der holder vingerne mere. Så vil de kunne køre. Det, der så får dem til, det er afhængigt af vindstyrken, det er klapsystemet med klapperne. Ja, med jalousiklapperne. Og dem trækker man simpelthen til med et system hernede, ligesom en rullegardin, kan man sige. Den ene vej, så lukker vi dem, og så får vi et areal på vingen, der virker ligesom en flyvinge, kan man sige. Når den er drejet, så vinden får den til at køre. Ja. Så det betjener vi hernede fra. Og så skulle så åbnede du. Ja. Og her var der godt med korn i. Så kunne han lige skulle have en tand mere for at holde hvor meget der var at arbejde med. Ja. Faktisk kunne det lade sig gøre, hvis man var forberedt. Den havde en risiko ved kraftigt vejr, at bremsen ikke kunne holde den. Og hvis man var forberedt og havde korn nok, og så havde sin færdige indgreb, så kunne man faktisk holde den nede i fart ved at fodre den en hel nat. Men det var hårdt, men det var det mest skånsomme for møllen, kan man sige, fordi så havde den noget at tygge på, og så afsatte du energien, indtil det var stormen var reddet af, men man skulle være på forkant, fordi at den skulle være i indgreb, og man skulle have korn, inden den stak af, hvis man var i tvivl. Så det kunne godt betale sig at holde øje med vejret. Så er der lige en lille klemt af vingerne. Ja, vi kan lige over på siden. Ja, vi går lige over på siden. Ja. Er vi ikke det? Jo. Vi har også kigget til nogle af tandhjulene ind til krøjgrænsen. I kan se, at I kommer op fra vindhuset deroppe, og så retter det ned, og vi er gearet dernede. Så de sidder herude. Ja, det er krøjgrænsen der. Ja, den kan du lige se. Yes. Se svinget, den stikker uden for væggen deroppe. Yes. Den, som hatten ligger på. Det er fantastisk, den ikke er skruet fast, hatten. Ja, den ligger i sin egen vægt, ikke også? Fornemmelse af, hvor tæt de kommer forbi. Ja. Og hvad jeg står lige linjen her med spidsen af vingerne nu, så man ser, hvad afstand der er ind til hjørnet. Så det er jo rigtig vigtigt at tage den rigtige dør ud af. Ja. Og ikke at sætte helt fra. Vi skulle ikke ud af den her dør i dag. Nej, i dag der bruger man ikke den her. Og det har vi altid. Den er bra. Altså. Ja. Den kan du da også lige sige, hvad den betyder. Jeg er bådsagen for. Ja, det er en bådsagen. Ja. Ja, den er simpelthen, så man kan få fat i vingen. Så du kan få fat i vingen, og så kan trække den i stilling. Eller få den ind, så du kan skubbe til den. Du har spidsen derude. Og så en god lang træstang, ikke også? Sporten, når man kører med den, det var egentlig, at man kunne få den, når man nu skulle, den skal altid stå i kryds, når man parkerer møllen. Den må ikke stå på andre måder. Og er man god til det, så kan man simpelthen, når man tager bremsen, man står egentlig på forkert side til at se vingerne, man har fornemmelsen af, og så stoppe den, så den står i kryds, så man ikke skal ud og justere med hagen, men det kræver noget træning, det gør det. Men det kan lade sig gøre.
Det kan det. Går vi op? Skal vi gå på stjerneloftet? Ja, lad os det. Ja. Nu bliver... Jeg tror, det er en meget original trap, vi har her. Jeg tror, den har været med i. Det ligner altså. Ja, det ligner rigtig meget. Og den er snit. At Johannes også har gået her. Ja. Ja. Når du er op med, så prøver jeg. Har jeg ret? Ja. Eller hvad? Hvad, jeg skal have en hånd? Hvor er du henne? Det skulle jeg også. Det skulle jeg også, dengang jeg var barn. Ja. Nu var så den sidste. Ja. Så er jeg her. Pas nu på hovedet. Ja, det er jo det. Så lød det også dengang. Ja, pas på hovedet. Ja. Ja. Nå, skal vi ikke hjælpe dig op også, eller klarer du den? Du har den her bjælp, du skal passe på. Ja. Skål. Nu holder jeg lige ved det. Hvad var det, vi havde her? Ja, nu skal du prøve at se. Du har jo fuldstændig ret, søster. Det var trækhammen på stjernehjulet. Nemlig? Ja, som vi snakkede om. Jeg var i tvivl om. Ja. Og simpelthen et metalhjul. På kværnen. Støbejernshjul på kværnen, ja. Sådan det var. Ja, præcis. Og det er det, der simpelthen vi har... Det er det her hjul, det trækker kværnen ned på kværnloftet. Og med systemet her, den kan du lægge i herover, løfte den over, og så lægge den i, så går den i indgreb. Og så via trækket op for vingerne, der kommer lodret ned, så driver stjernehjulet det lille hjul, og så kører kværnen. Og så kører kværnen, ja. Så det er simpelthen, skal man sige, et fordelerloft, Ja. hvor alt energien, altså som vingerne fører med herned, de omsætter de ud til kværnene, kan man sige. Og vi kan jo egentlig tælle, hvor mange kværnhjul der er rundt her. Ja, der er 3. Der er 3, ja. Ja, så der har været 3 kværne. Og den ene, den jeg sidder ved her, den har været motoriseret til el også. Ja. Den herovre. Og der har du remmen op. Ja. Ja. Skal vi over have fanget den, der var motoriseret herovre? Ja, det er jo den her over, hvor jeg sidder. Jeg holder lige for dig. Ja, her, hvor her den simpelthen kunne tage med remmen på, har den kunne køre med den kværn her. Så den har et ekstra... Fra motoren nedenunder. Ja, på elmotoren. Den har ligesom et ekstra hjul, den her. Ja. Det her skråtskåren her. Det er rigtigt. Ja. Så var der lige en sjov ting. Den er lige bag ved dig. Nu skal vi lige have flyttet Ja, vi skal. Ja. Ja, nu passer på hovedet. Det hele den store akse, den står i leje derinde. I et leje dernede. Det er ret fantastisk. Er det det, der holder det? Ja, der står den på. Ja. Simpelthen. Og når vi er der, hvis vi så bevæger os lidt til venstre, så har vi faktisk løfteværket. Se, der har vi rebet til træksækken op med. Det har vi. Ja, og du kan se aksen der, den hænger skrå. Ja. Når du så løftede, der lytter lige, det er frisk. Nu holder du lige godt fast. Ja, jeg skal nok. Ja. Sådan her. Det vil far også have sagt. Ja, så kan du simpelthen her. Den har kørt med... Se, den er på remtræk. Så den har kørt på elmotoren, den her. Så når man så løfter her, så strammede du remmen. Og så trak den simpelthen rebet med Og op. så kunne du trække sækken op. Ja. Yes. Og snoren her går ned til kværnloftet. Yes. Den anden... Det er lige se, om jeg kan... Jeg bliver herovre. Hvad siger du, Jeg bliver herovre. Ja, jeg prøver lige at tøffe rundt. Ja. Det var også det, du talte om. Med at tandhjulene var meget tæt på, Ja. når man skulle rundt heroppe. Ja. Så bare se, nu kommer Man jeg skal heroppe. virkelig slå sig. Ja. Ja. Ja,
Ja, den er heller ikke i indgreb, nej. Der er ingen, den er fri lige nu. Ja. Man kan se, systemet her til at lægge den ind. Hvor du løsner så med sliserne, så skubber du den i indgreb. Lige præcis. Skal vi prøve? Jeg var lige ved at se på det med hejsesystem. Se, den er her, hvis vi lyser op. Nu kigger du ikke længere ud, Mads. Nej, jeg er her lige på kanten. Nej, det er helt hysterisk. Ja, nu skal du Nu lader jeg far. ved hejse, hvis man... Når du træk her, sådan der, Ja. og så følger vi den derhen, Ja. så lader du den på hjulet deroppe. Der, ja. På det lille trækhjul der. Yes. Og den kører de rundt med den store aksel, Ja. og så ruller den, og så ruller den simpelthen rebet op. Ja. Så op med den, Ja. Og så kom og så kom sækken op igennem. på til kværnloftet. Ja, til kværnloftet, ikke også? Utrolig simpelt, men rigtig effektivt, ikke Godt også? udtænkt. Ja, godt udtænkt, vil jeg sige. Så, Lige præcis. Så skal vi se, om vi kan Ja. komme op. Eller hvad? Ja, det er jo så det næste, der sker nu, det er jo, at vi kan komme op under hatten, op i hatten. Så nu bevæger vi os ind i en lille sti og en lidt længere sti, og så kommer vi op på en lille repos, hvor der ikke er ret meget højde, men der er vi oppe i bunden af selve hatten, der ligger løs, hvor vi kommer op til hattehjulet og til mølleakslen og krøllesystemet. Ja. Ja, Men nu kommer vi nok til sådan lige at skal kante os lidt rundt. ja, Der er en ordentlig hul, vi skal udenom. ja. Er det mig, der prøver at gå op først? Det må du gerne, søster. Det må du gerne. Ja, selvfølgelig må du det. Du har altid været rar, altså. Ja da. Skal jeg komme og gribe dig? Ja. Ja. Det er et stort trin. Det er nemlig et stort trin, ja. Ja. Og nu kommer der nogle af de der rigtig, rigtig gamle trin her. Totalt Og det er slidte. det der med hovedet, man kan få imod her. Ja. Ja. Skal jeg ikke bare tage en til? Jo, tag. Bare sted. Jo, du fortsætter bare op, søster. Ja. Og ellers så tænker jeg bare, at jeg kigger, og så går jeg ned igen. Ja, det må du også godt, søster. Fordi der er den der lille stige til, når du skulle kigge ud af hatten op. Ja, nemlig. Og ved du hvad, jeg ser lige, og så kommer jeg ned, og så bytter vi. Ja, det er bare i Jeg kan orden. simpelthen mærke, Det er i orden, søster. at jeg tror ikke, vi kan være her alle tre. Nej. Ej, det er lidt snævert. Det er lidt for farligt. Ja, Men jeg kan se, at krøjeren kører, jeg kan. simpelthen. Yes, jeg kan. Der, hvor vi står nu, her var absolut adgang forbudt, når møllen den kørte. Fordi at af alt det her, der er jo ikke noget af det, der er skærmet af, og det er lidt frygtindgydeligt, kan man sige. Det er voldsomt. Så når møllen var i gang, så var der adgang forbudt. Man kunne få lov at stikke hovedet op og kigge herop fra kværnloftet, men man var ikke heroppe. Det. Hvornår er jeg der? Nu? Ja, undskyld, søster, ja. Ja, undskyld. Ja. Men tænk sig, hvad der kunne lade sig gøre. Og det var en arbejdsplads. Ja. Det var nemlig en arbejdsplads. Ja. Men med respekt for... Det har Du er på gulvet, ja. Sådan. Ja. Skal jeg gå ned, eller skal jeg lige vente her? Så kan jeg da snakke op til jer, hvis det er. Ja, gør det, Så søster. bytter jeg rundt Ja, her. pas på. Ja, jeg skal lige have mit hoved fri. Ja. Og så skal I passe på hullet, og så bliver jeg her tandlig. Ja. Skal jeg lige tage det første trin op, og så... Den er låst, den der lille en til den næste. Ja. Det er det altså. Ja. Det her kommer vi helt tæt på hjulet, der trækker løfteværket til sægtene, hvor man kan se. Det kan være, hvis jeg går lidt op, kan du prøve at trække i snoren, så kan det være, at man kunne se det tæt på, så går jeg lige lidt længere op. Er det Den tynde der snor derovre. aktiverer? Ja. Det er derovre bagved dig, søster. Ja. Er I klar til Ja. Nå, bag ved mig. Ja, der er ikke sådan en lille en. Er der ikke en tynd? Det er ikke den der. For enden af den der, jeg prøver at trække i den. Ja, søster. ja. Se, så går den op og står på. Yes, nemlig. Og så tager den med rundt jo. Og nu giver jeg slip langsomt. Lige præcis. Godt arbejde, søster. Armen altså. Ja.
Det er lidt med sitrende knæ, vil jeg da godt indrømme. Den står sådan set venligt i dag, for at komme herop. Ja, det gør den. Ja. Der hvor du er nu, på det der lille lavdæk, den stigen her, jeg er lige gået op af, den følger jo hatten rundt. Så der risikerer man, hvis nu vinden er en anden vindretning, så når du kommer op der, så skal du med rundt her, men du har stadigvæk hatten over dig, hvor man for så kan komme op og hertil, så den står ret heldigt i dag. Så det er til at komme til. Her har vi igen et jernhjul, der trækker den lodrette aksel, og den kører på trækammen her på hathjulet. Så er vi oppe i hatten. Skal jeg lige flytte mig lidt? Så. Vi kigger lige lidt rundt i hatten. Har I åbnet nu? Ej, vi er ikke kommet helt op endnu, søster. Ja. Så. Herude har vi den. Kan du se den derfra? Her har vi bjørnen, som selve aksen, mølleaksen, den ligger på vingakslen. Den ligger på den, der hedder bjørnen, og hviler i et åbent leje. Heroppe, der ligger på en sådan der, ja. Ja. Og vi havde bjørnen dernede, den store bjælk, der bærer vingerne. Og tænk sig, hele den konstruktion, vi så dem nede fra at kigge og se, hviler i et åbent leje, altså vægten i sig selv holder den nede. Og den får altid lige et strøg med fedt, inden man kører med den. Som jeg lige husker det, så hedder det en katsten, den hviler i. Men tænk så, at den kan ligge der, ikke også? Jeg synes, det er imponerende. Bag ved os her uden på selve hathjulet her har vi bremsebåndet. Og det er simpelthen det, der holder vingerne fast, altså for at de ikke begynder at køre rundt. Der ligger et bånd, der bliver strammet til. Og det er den, du løsner med kæden nedefra. Har svikstillingen af. Og så giver det hjul frit til, at det kan begynde at rotere. Jeg går lige forbi der. Sådan. Det med bremsesystemet, den tager vi lige på vej ned. Fordi den er lige nede under os, der kan jeg vise, hvordan det virker, når vi går dæk ned igen. Her har vi jo det halvmånetandhjul, der skubber på en aksel, der går igennem. Den der jernaksel, der går igennem. Og den har simpelthen i klapsystemet ude i vingerne. Så når man trækker i den, så laver den simpelthen den igennem, der er en strengforbindelse igennem, der har i klapsystemet.
Det er den, vi har der. Så har vi Krøgekransen. Hvor er det, vi kan se den henne? Den kan føre ud i møllen i tilfælde af, at det selvkrøjende system går og svigter, så kan man her håndkrøje den med håndsving, så du kan køre den i den rigtige stilling i forhold til vinden. I tilfælde af, så kan du sidde heroppe, og så kan du håndkrøje den rundt. Så det er der så også lagt ind til. Hvad siger du, søster? En gang til. Det er jern, det her. Ja. Ja. Hvis vi kommer herud, så skal du passe meget på. Her kan vi se ned på Krøgekransen simpelthen. Så hernede, og det er bare sådan et stykke, der ligger hernede. Jeg kan lige prøve at så hvor møllen simpelthen står på de der hjul. Kan du få dem med dernede? Den er herude. Ja. Det er simpelthen fantastisk, den ligger løs på dem der. Det er altså lidt vildt. Det har altid fascineret mig, at det og rigtig godt kigge til krøjeren heroppe fra, ikke også? Herude i spidsen af hatten og opad, der har vi så simpelthen lugen ud til, når man skal op til krøjeren og lave service på den. Så der kan man komme ud til at komme op på hatten. Sådan der. Lad os se, nu kører den faktisk. Ja, vi kan så. Og man kan se tandhjul og krøjesystemer. Ja. Det er imponerende. Der er en god udsigt heroppe fra. Lad os se, om vi kan få den her til at gå. Gå i indgreb igen. Ja. Nu tror jeg har vist lige en uden for referat her. Den kan vi lige tage, men som jeg har fået fortalt en gang, de mærker vi har her. Vi har nogle mærker ned i bjælken. Her, prøv at se der. En gang den løb løsk, var der en brandmand. De var egentlig rej for, at den skulle brænde varm. Hvor brandchefen, eller hvad man kaldte ham dengang, de valgte at binde en kæde fast til en af de store bjælker, og så kaste den om mølleakslen. Og da den så blev stram, så kan man næsten regne ud med det, vi arbejder med, eller i bagklogskabens lys, at den der kæde der, den sprang ligesom som uldtråd. Og hatten, den gav et hop, og så var der så ikke brandfolk inde i møllen. Så havde de fået nok. Så som jeg husker historien fortalt, der pøsede de så vand på, indtil til stormen drev over, og der kom ro på den igen, så de reddede den. Altså, der skete ikke noget, men brandfolkene havde fået nok.
Det var Johannes, det var der sad der. Ja, og pøs på. Som de kom op med. Ja, men det er de der spor fra. Det er simpelthen et forsøg på at bremse den. Skal vi bevæge os ned igen? Ja. Så skal vi lige om at se bremsesystemet her, om inden vi går ned ad trappen. Det tror jeg så godt, vi kan, hvis vi går forholdet. Der, yes. Så kommer jeg lige. Ja, her er vi på julebelysningen. Så skal jeg lige prøve her. Så prøv at se, det er rigtig fint her. Her har vi simpelthen bremsen, der holder hjulet fast, hattehjulet fast. Jernbåndet her bliver holdt stramt af den her træstang med vægt. Og den derhenne i spidsen, op ad den lodret, du se, der er et hak. Der er et hak derhenne på den. Der løfter man simpelthen bremsekassen op i. Så aflaster du bånden, imens du kører med den. Sådan der krog, når man står nede, så skal man lige sådan lige svinge her, så kan du mærke, når den går i indgreb, ikke også? Og så løsner den bremsbånden. Men det er også ret vildt, at den faktisk kan trække den løs. Altså, selvom så stor det anlægsflade er, hvis vinden er voldsom, det siger noget om, hvad kræfter der er i det her. Og så er det alt sammen bygget op på 8 slottebånd, er det ikke rigtigt? Jo, er 8. Hele vejen nedefra. Ja. Og helt op til jer. Yes. Vi har faktisk et godt kig her, for at se til krødkransen. Her, det var meget fint her. Se, den kører på de sko der. Her ligger den nede i bakken. Og dem støtter den, står den på. Rundt, ikke også? Så den skulle lige have lidt med en fedtpensel en gang imellem rundt. Så må man lige rundt med kosten, og så lige smøre bakken der. Det er et flot bygningsværk, det er mekanik på høj plan. Det er det virkelig. Det var mekanikeren, der sagde det. Ja. Ja. Men det står for øje på én ting hernede, jeg vil spørge om, når du kommer ned fra. Ja, det er bare i orden. Jeg kan også huske suset. Kan I høre det? Ja, sagtens. Lige præcis. Og når det stormede endnu mere, så var det ligesom om, den også bevægede sig. Ja, det gør den. Det er der ingen tvivl om. Arbejdet. Ja. Der har også været et stort arbejde i, og sådan et tandhjul, den måde det er sat i lige på med klodserne der, hvor den er centreret på aksen. Et stykke håndværk, ikke også? At få den til at rende. Og jo mere lige både den her vej, jo fordi at den skal stå rigtigt på kammene, ja. Men også
at den ikke hopper ud og ind. Og jo bedre det har stået, jo mere lækkert har den kørt, ikke også? Dem skulle man også kontrollere, at de ikke rendte løs. Altså de der opklodsninger der, de sad på plads. Fordi det hele arbejde, der er ikke noget, der sådan er svejst, eller hvad skal man sige, det er jo stemt op, eller kilet op. Så det har været stort arbejde. Den taler også sit eget sprog, sådan en trap der. Prøv at se trinene. Der er mange flittige fødder, der har været deroppe. Så det sidste der store bunker. Vi fik altid at vide af far, at vi skulle bakke, når vi skulle ned. Han synes ikke, vi måtte gå forlæns. Nej. Nej, Mads, jeg fik øje på den her. Ja. Hvad er det? Den er jo drejet. Ja. Har vi en idé om det? Og det er ligesom den hænger, man kan tage den. Det er ligesom om, kan den gå ind i en krans? Ja. Altså... Jeg er svaret skyldig, men det er jo noget... Altså, jeg har lidt fornemmelse, at vi skal ned i det her. Ja, at den kan tage om. Ja. Om stjernehjulet. Ja. Det har jeg lidt Ja. en... Men jeg ved det ikke, men jeg tænkte, når den hænger her... Det har du da ret i. Ja. Så har den faktisk... Og så en rent skulpturelt, at det er jo bare flot. Det er jo det, mine øjne kan se. Den bliver rigtig. Ja. Om ikke den har kunne... Helt vildt flot. Nå. Skal vi længere ned? Ja, skal vi trille ned på loftet igen? Hvis du har... Er vi igennem det her nu? Ja. Der kom jo håndtag der. Ja, der er kommet flere af de der luksus nu. Det har jeg slet ikke opdaget. Og den havde jeg godt set. Den havde du set? Ja, jeg havde så. Den kunne far godt have brugt. Ja, det kunne han. Ja. Tænk sig, han er kravlet rundt her. Ja. Ja. Og du var fuldstændig ret lidt til stjerne. Julen. Jeg vil nu have det rart, hvis du går først, og så går jeg lige bag ved dig. Ja. Ja, fordi nu er det nysgerrig på den der. Ja, og så løber jeg. Ja. Så er det to, der får. Yes. Sådan der, søster. Jeg kan bare mærke det. Ja, og der er en der. Ja, Du der kan måske med held gå forbi i stedet for, så du starter herovre. Ja, det prøver jeg. Ja. Eller skal du ned i vejeren her, har sagt. Jeg skal lige over den der. Skal du fires ned? Jeg skal. Hvad hejsetræk? Ja. Så får vi det på i dag. Ja, lige præcis. Jeg tror til. Ja. Hvad står jeg på? Det er en stor bjælk, men det er ikke Trine. Det kom der, det først. Ja, jeg synes nu... Yep. Og så er der helt afstand. Yep, så er du med. Så forkert på min fod. Ja, sådan der. Og kan jeg holde her?
Sagtens. Det er lavet til det. Det er lavet til det. Sådan. Så er vi tilbage på kværnloftet. Nå. Hold da op. Går det, søster? Det er godt nok længe siden, jeg har været ude i det her. Ja, det er det også her. Og ved du hvad, jeg er blevet 64. Ja, du gør det godt. Ja. Sådan. Vi gjorde det. Ja, vi gjorde så. Hvad var det her? Det var noget, du ville fortælle her. Var der en masse med noget bremse, eller fik I den? Ja, den fik vi. Det var op på fordeler. Ja. Afhængig af, hvordan hatten den var drejet. Ja. Hvor når man kommer op, og så er der sådan et meget lavt loft. Ja. Hvor du går under hatten og med den slidt trap med de tre pinde på GS, hvor den stod. Og det var der hænger bremsekassen nemlig. Ja. Og der fik vi også en meget bedre kig til skoene, som hatten står på ved krøllekransen. Ja. Den står på de der glidesko. Ja. Og så er det ene tandhjul, der er ude i front, vi fik Den det også. der. Ja, præcis. Så nok er den, der ligger dernede. Ja, en marker til en, eller en slidt en, eller, Ja, som så er den, der tager den med rundt. Tager den væk. Ja. Fascinerende. Ja, det er godt at være tilbage. Vi sender din far en tanke. Ja, det gør vi. Ja. Nå. Ja. Nu tror jeg, jeg går en etage længere ned. Yes. Det hedder et loft. Som jeg husker, det hedder det loft, når det er møller. Et kværnloft. Loftet. Ja. Etagen. Ja, så tænkte den er flyttet af det. Det er tredje sted. Tredje sted, den står Ja. ikke også. Og så står den bare så flot, og jeg er Ja. sikker på, at det er de samme bjælker. Men det er, for man kan finde romertallene 8 rundt omkring. stolper. Ja. Det var hvad der skulle til. Der kan man da sige, at det blev brugt. Det hele. Det gjorde det. Men den her trappe, den er 10 gange lettere at gå på, Ja, og den er af nyere tid. end den, som far havde at gå på. Ja. Sådan. Ved du hvad, vi landede? Og vi landede. Jeg lyder helt let. Lidt, synes jeg faktisk. Ja, det går. Ikke det sidste trin. Nej, Der det skal man lige. Nej, det gider vi altså ikke. Nu er vi kommet så langt. Ja. Ved du hvad, vi skal lige kigge ud af den dør der. Der er Eller lidt. er det noget, du lige vil sige? Nej. Det var lige det trin der. Ja, den er lige der. Den var det heller ikke, som jeg husker. Men nå, her ser du. Det er rigtigt. Når nu sækkene skulle over i det, der var det grønne pakhus, så blev der lagt sådan en fjæl fra en lastbil herfra og over ind i pakhuset. Kan den åbne? Ja, det burde den kunne. Det er den først lidt på. Nej, den kunne ikke. Ja. Kan du se det for dig? bedre vise det nu. Så. Den der fjæl her, hvad har den været af bredde? Sådan, ligesom Ja, den var her. Ja, ligesom den var her. Ja. Og så over og ind. Og så gik det med sækkevognen. Har vi en sækkevogn? Der. Yes. Så gik det med sækkevognen. Og med sæk på. Ja. Og så skulle de jo op over. Og så gik det jo nedad. Og så gik det jo for fulde fart. Ja. Med tungen lige i munden og ind der. Ja, når de kørte på lager. Så kom korn eller melet derover på lager. Ja. Og der har vi sådan snakket om, for når vi står herude i bruset her som voksne og kigger, så ser det jo ikke særlig højt ud, men da vi var børn, der følte vi, de var... Ja, de gik op i luften. De var noget højt oppe med den her. Ja, men lige nøjagtigt. Det var simpelthen et par gamle vognsider. Ja. Når der er Alfred Mortensen, så sådan en under, og så gik den ellers over med sådan en fuldkorn. Godt midtvejs, og det er det, der så blev det for. Nå, ej, det var bare lidt lille ekstra sjovhed. Ja. Så vil jeg tænke på, hvad skal det Søndergaard og Laursen. Ja. Det var dem, jeg ser for mig. Ja, det var dem, Især Laursen. Jeg har et billede af Laursen, der står her. Ja. Med den og sæk på. Ja. Jamen, skal vi sige tak for turen? Ja, det synes jeg. Ja. Det har været en fornøjelse. Ja, det er en fornøjelse. Ja.